Hej med jer, og velkommen til. Ja, I kan efterhånden genkende pladsen. Det er Isefjorden, og det er Kønby. Sidste gang var der godt gang i fiskene, og jeg satser på, at der er gang i den igen i dag. Jeg synes, forholdene ser gode ud, og igen med fluestangen, så forhåbentlig er der nogle fisk på pladsen igen, ligesom sidste gang. Så er vi tilbage i fjorden igen, og som I nok har gættet, så er det Isefjorden. Der var godt gang i fiskene sidste gang, og jeg tænkte, jeg ville give den en skud til. Viser lige den orm, jeg startede ud med, sådan en lille rejeimitation her. Det er den, jeg startede ud med, og ja, der er ikke så meget end at sige, inden jeg kom i gang her. Jeg havde lidt en indre dialog omkring, hvad for en plads det skulle være, om det skulle være her ved Kønby, eller om jeg skulle prøve noget nyt. Jeg var meget tæt på at køre, eller jeg var faktisk på vej til at køre op til nordkysten, op til Udsholt, op i den retning, og så i sidste øjeblik, så tænker jeg, ved du hvad, jeg giver Kønby en chance. Som I kan se, så har været sindssygt flot i dag. Der er ikke en eneste sky på himlen, og det kan altså, normalt kan det være lidt problematisk, men en dag som i dag, hvor vandet alligevel ikke er spejlblankt, og der er bølger, så tror jeg faktisk, det er en positiv ting, fordi vandet bliver varmet godt og grundigt op af den her sol her. Så jeg tror på chancerne. Vinden blæser, altså den blæser lidt, men jeg tror, det bliver faktisk endnu sværere i løbet af dagen. Fra nordøst. Så jeg vil gerne have, jeg leder efter en plads, der er vendt mod nord, så jeg kunne få lidt pålandsvind. Og netop de her bølger her. Der er lidt blæretang her, som I kan se. Og det er faktisk nogle områder, som holder rigtig mange byttedyr for havørrederne. Og derfor kan man også ofte finde havørrederne på de her steder, hvor der er blæretang. Så det skal man slet ikke ignorere, det her. Jeg ved godt, det er lidt svært at fiske omkring blæretang, især med hvis man fisker med med spind, blink og gennemløbsblink og alt det der. Men med flue vil jeg anbefale, at man giver de her blæretang en lidt ekstra kærlighed. Der kan godt gemme sig fisk her. I min seneste video, hvor jeg netop også fiskede her i Kønby, og den her stenrev, som er lidt længere op frem, der var der også mange blæretangsbusker, og min makker, han stod faktisk og snakkede om, at de små nap, vi mærkede, det var faktisk slet ikke fisk, det var blæretang. Og så i det øjeblik, han siger det, så får jeg selvfølgelig en fisk på i området. Så fiskene, de svømmer rundt i det her blæretang, fordi der er så meget føde til den der. Især i de her lidt koldere forårsmåneder, hvor, altså, hvor fjordene og generelt vandet, det vælger jo op på grund af varmen. Så de her områder, der lever først op, især på det lidt, især på vandet her, der ikke er så dybt. Så ikke ignorere blæretangsbuske. Jeg har skiftet flue for ikke så længe siden til en lidt mere neutral farvet rejeflue med nogle orange øjne. Jeg tænker, at måske fiskene kunne være lidt forsigtige i den, på grund af den her lidt høje sol uden skydække. Og måske de vil have noget lidt mere, der ligner faktisk deres bytte, måske lidt mere, nogle lidt mere dæmpede farver. Men lad os se, altså, jeg skifter ofte flue. Hvis jeg ikke mærker noget i en periode, så skifter jeg, altså, det tager 20 sekunder, så har jeg fået en ny flue på. Og så kan det være, at man har held med den flue. Fordi fisk, altså, typisk fisk her i forårsmåneden, så er de jo på vej ud i den åbne fjord, hvis de har været deroppe og gyde. Og så er de jo skrubsultne, og de tager alt til sig her i foråret. Men, altså, de kan stadigvæk godt være selektive, så det kan godt betale sig lige at skifte en flue en gang imellem os. Om efteråret er de jo meget mere selektive, og der kan det godt betale sig at fiske med nogle måske mindre fluer, nogle fluer, der er lidt mere præsentable, altså ligner,
havørredens bytte lidt mere end de her lidt krasse farver, man nogle gange fisker med. Men igen, det er jo op til den enkelte fisker, hvad man selv tror på. Det vigtigste er, at man har en flue i vandet. Nu har jeg fisket cirka en times tid, og jeg synes ikke, jeg har set eller mærket noget som helst. Jeg synes, jeg havde en følger i et af mine første kast. En lidt mindre fisk, men det kan jeg også komme lidt i tvivl om nu. Men ja, det kan sagtens være, at den bare var ikke interesseret, og det var en enlig svale, der lige svømmede rundt. Men nu prøver jeg lige her stenrevet. Det plejer altid at være et godt sted. Kan du se, jeg skifter flue igen. Jeg kan se den her flue, der er sådan lidt en, der flyder lidt her i overfladen i starten. Det betyder også, at jeg kan fiske den meget, meget langsomt og lade den synke dybt ned mellem hver indtag. Lige præcis på det her rev, jeg stod sidst, da jeg fiskede, og man kan godt lige ane de her blæretangsbuske planter, som er lige under overfladen. Så er der bid. Oj. Og det er lige præcis det, jeg snakker om. Fiskene gemmer sig her i de her blæretangsbuske. Man skal simpelthen ikke ignorere de her områder her, når man står og fisker. Nu er det heller ikke det største monsterfisk, jeg har fanget, men det er altid rart med lidt kontakt. En sød lille en her. Skal vi lige få den lidt tættere på. Hey. Der er godt spejl i den her, kan man sige. Oh. Og den har virkelig også taget fluen, kan man sige. Hey. Jamen, selvom de er sådan lidt mindre fisk, så er der altså virkelig gang i den. Jeg tager lige mit net her. Slår man lige mellem benene på mig. Jamen, den er slet ikke til at få op, den her. Lidt bremsen her. Jeg er lige lidt træt. Sådan der. Nå, skal vi lige se lidt til fisken her, se hvad for en størrelse det her det er. Ja, som I kan se, er det jo ikke verdens største fisk, men den skal nok klare sig, den der. Den er videre. Og selvfølgelig de her små fisk her. Det er jo fremtiden, kan man sige, for havet og fiskeriet, og vi skal virkelig passe på dem. Og være skånsom med fisken. Få den afprøvet hurtigst muligt. Send den afsted uden alt for mange skader. Nu hvor jeg holder en pause for fiskeriet, så kan det måske være oplagt at snakke lidt om mit fluevalg. Hvad for nogle fluer jeg har med på kysten, og hvad jeg tænker over, når jeg sætter en flue for enden af linen, når jeg fluefisker. Det hele afhænger selvfølgelig af årstiden og hvad jeg tror, der bider lige i øjeblikket. Og jeg har sådan en meget lille flueæske med faktisk. Hvor jeg kun har plads til få fluer, så jeg plejer at skifte ud af fluerne i forhold til årstiderne, og hvad jeg tænker er mest interessant for fiskene lige i øjeblikket. Og som I kan se, er der lidt af hvert, og I skal ikke tage af rodet. Det er bare mig, der ikke er særlig god til at organisere mine fluer. Men en typisk forårsfiskedag vil have de her fluer i min flueæske. Der er lidt korvbassen i forskellige størrelser og mønstre, som jeg altid er glad for, og jeg synes, som plejer at fange fisk. Det er især, når der er solskin og lidt stille vand,
hvor, hvor fiskene måske er lidt mere forsigtige, at sådan en her, som kobberbassen, den er særlig god. Så har jeg nogle fluer, der skal forestille at være en reje. Her er to, jeg fremhæver, som er i forskellige farver. Og det nederste her, jeg fangede fisken i dag på. Jeg har nogle forskellige størrelser og sådan noget, men det er vigtigt at have sådan nogle fluerejer med i sin fluevæske. Og det vil jeg sige, det er året rundt, men især her i foråret, hvor det især de her rejer, der begynder at være aktive i, især i fjordene, men også på den åbne kyst. Så har jeg også nogle af de her fluer, som skal forestille at være børstorm. Der er lidt her forskellige længder og forskellige farver. Men begge to er super effektive her i især marts og start april måned, hvor børstormene de sværmer. Så kan det være en god idé at have nogle af de her fluer med i sin flueæske. Og til sidst har jeg nogle af de her fluer, som skal forestille at være nogle små fisk. Kutlinger eller ja, selv små tubiser. Den plejer jeg altid at have i min flueæske. Så vælger jeg til og fra i forhold til årstiden med hensyn til farver og størrelse. Her i foråret har jeg nogle af de her lidt mere grålige og rødlige farver her i min flueæske, og det er det, jeg tror mest på. Og ja, men som sagt, de er der året rundt i min flueæske, de her. Det var lige hurtigt indblik i min flueæske på sådan en april her forårs måned. Der er lidt forskelligt, og ja, jeg skifter meget fluer, når jeg fisker, og prøver lidt forskellige mønstre og forskellige størrelser frem og farver. Og varierer rigtig meget mit indtag, når jeg fisker med flue. Det kan også betyde rigtig meget. Vigtigst af alt er det jo selvfølgelig, at når man tager fluen ind, at man prøver at efterligne det svømmemønster, som fluen, som skal forestille, at det bytte, det har. Så hvis du fisker med en rejeimitation, skal du lave de der ryg, når du indtager ligesom en reje gør, når den bevæger sig i vandet, og hvis det er en kutling, så kan du gøre den, tage den hurtigere ind, og ja, det er også meget kreativiteten, der sætter grænserne, hvordan man indtager, og man kan sagtens fange fisk på alle måder. Nå, det var fiskeriet for i dag. Det blev til 4,5 timer, tror jeg, 4 timers fiskeri, og det blev kun til den ene undermål, jeg fangede ret tidligt i fiskeriet. Men igen har Kønby og Isefjorden kastet en fisk af sig, selvom det var en lille en den her gang. Tak fordi I så med, og knækker mig ikke.